Ja, lidt god aften. Og velkommen i Cinemateket. Det er en stor fornøjelse og ære for mig som programredaktør her i huset. Mit navn er Rasmus Brandstrup. Jeg byder velkommen til en nærmest proppet sal. Proppet ikke kun fordi, at alle pladser er udsolgt med undtagelse af 2-3 stykker, men også fordi selve brandarealerne nu er optaget af vores gæster. I lover ikke at sige noget til vores øverste befalende her i huset, håber jeg. I 2010 blev der lanceret et storstilet projekt her i det Danske Filminstitut, som handlede om at sikre formidlingen af Carl Th. Dreyers arv. Manden, som i de fleste historiebøger stadig står som den største danske filminstruktør i historien. Lars von Trier gør ham rang stridig, men det kan han jo sådan set blive ved med i mange år endnu. Der bliver skrevet flere historiebøger om 100 år, og Carl Th. Dreyer vil stadigvæk være en af de to største. Da Dreyer-arven skulle formidles, der besluttede man simpelthen at lave et nyt filmsite med det originale navn. Og jeg har ikke skrevet det op, fordi I kan godt huske det. carlthdreyer.dk. Og der kan man læse om alle de mange film, han lavede, også om nogle af de ufuldstændige projekter. Man kan læse om hans samarbejdspartner, man kan læse om tilblivelsen af filmen, og man kan også læse om hans liv i adskillige artikler og nedslag, og især en masse levende billeder og stillbilleder. Jeg er ikke træt af med en masse historier om film, vi skal se om et øjeblik, for den taler meget for sig selv, men jeg vil dog lave et par pluk af nogle af de oplysninger, man kan hente på www.dreyer.dk, fordi jeg synes, det er interessant at se, at der er mange aspekter af den her film, selvom man, som jeg, har set den mange gange og har læst om den, både på filmhistoriekurser og når vi skulle introducere den herinde, så bliver jeg stadigvæk overrasket over sjove detaljer. En af de ting, som man ret nemt kan fastslå, det er, at filmen adskiller sig meget fra de øvrige Jeanne d'Arc-film, som historien fostrede. Det er ikke historien om krigerinden i rustning, den slags kan Luc Besson passende tage sig af. Nej, det er en anderledes asketisk fortælling, men den er baseret på de historiske protokoller fra rettergangen i 1431 mod Jeanne d'Arc. Det er også en film, som er interessant og har et tysk islet, som man måske dårligere kan gætte. En fyr, der hed Hermann Warm, som i Berlin i 20'erne og 20'erne lavede scenografi til nogle af de allerstørste film. Også nogle af de film, hvor scenografien har været allermest markant. Film som Dr. Caligaris Kabinet, Fritz Langs Den Trætte Død, og også Studenten fra Prag, som vi har vist her i Cinemateket med levende musik for ikke så længe siden. Han lavede også modeller til den her film, og modellerne er nu på lager i arkiver rundt omkring, men der findes meget detaljerede billeder af, hvordan de så ud, og hvor vigtige de var for Carl Th. Dreyers vision. Og sådan kunne man sådan set blive ved. Selvfølgelig er filmen en fransk produktion, men den havde altså premiere i Danmark et lille halvt år før den havde i Paris. Og det er 1928, der er kodeordet her. Samme år som Carl Th. Dreyer-sitet gik i luften, der markerede vi det med en storstilet retrospektiv her i Cinemateket. Og der blev selvfølgelig vist film med levende musik. Vores hovedindsats lå netop på en film, Jeanne d'Arcs lidelse og død, som vi skal se om et øjeblik. Vi valgte dengang at vise den som månedens film med 7 forskellige musikakkompagnementer på en måned. Altså 7 forskellige musikkonstellationer på et sted. Og det nævner jeg nu, fordi nu laver Ensemble MidtVest en omvendt Cinemateket med en stribe koncerter med den samme besætning, men på forskellige steder rundt omkring i landet. Nærmere betragtet 4 steder, og I kan læse, hvor i programmet, hvis I har venner eller slægtninge eller et memberkort, der skal luftes, så er der altså 4 koncerter rundt omkring i landet. Ensemble MidtVest er et... Det er i orden. Jamen, så fik du introduceret dig selv, Brunning. Jeg skulle netop til at sige, om ikke I har lyst til at give en hånd til Cinematikets faste stumfilmskomponist. Han var en af dem, som spillede her for 4 år siden til en af de 7 koncerter. Han hedder Ronen Talmay, og han vil introducere sit ensemble i dag. Jeg skal have. God aften. Der er uddelt et meget fint program, hvor der egentlig står meget af det, som jeg havde tænkt mig at fortælle noget om, men så I kan læse det. Jeg bare ganske kort introducere, at normalt, når man har musik til stumfilm, så enten er der en mand, der spiller og improviserer alene, det er ofte mig,
Eller også har man store symfoniorkester, der spiller med clicktracks og fuldstændig færdig komponeret musik. Men i dag så skal vi være vidne til noget, som er anderledes. Det er nemlig en fusion. Det vil sige, at der er komponeret musik, der er komponeret temaer, der er lavet enkelte færdige arrangementer, men det er kun en lille del af scoret. En stor del af musikken er baseret på temaerne, der bliver improviseret, og noget er helt noget, der opstår spontant i fællesskab mellem musikerne, men også jer som publikum. Alt efter, at I responderer på filmen, så vil det også påvirke noget af det, som går ind i musikken. Jeg vil gerne lige tillade mig, jeg vil lige benytte lejligheden til at introducere de tre musikere. Det er jo sådan en lidt blandet landhandel. Der er to musikere fra en samlet midtvest, og så er der en gammel ven og musikerkollega, Henrik Goldschmidt, som vil spille både på obo og på klarinet i dag. Giv ham en hånd. Så lige med et øjeblik, så fælder musikken, så fælder lyset ned, og så går musikken i gang. Og så skal vi være vidne til både en fantastisk film, men også med musik, som vi skaber i fællesskab. God fornøjelse. Ja, hej Ronel. Hej. Og tak for dejlig film, hvor vi er i forvisning og eller musikunderlægning. Hvordan finder man ind til, og hvorfor noget musik man skal spille til en drejerfilm? Jamen, så den her film har på en eller anden måde, den er meget ensartet udtrykket. Bortset fra, at der kommer nogle kampscener til sidst, så fungerer det sådan med samme tempo. Så det gælder om på en eller anden måde at bevare, synes jeg i hvert fald, en eller anden form for grundstemning. Og jeg har ligesom koncentreret musikken, om der er ligesom en Jeanne d'Arcs tema, som bliver spillet i forskellige variationer. Og så er der sådan, kan man sige, kontratemaet, som er anklagernes tema, som er mere dramatisk, mere uhyggeligt. Men mere et motiv, der går igen og igen og igen. Enten spillet meget svagt, eller også sådan spillet meget bulrende, alt efter, ligesom, hvad der sker. De to temaer spiller mod hinanden hele filmen. Og er også ligesom inkorporeret i det sidste store slag, kampsema, men slutter sig af med det her vemodige, men dog opbyggelige sådan, håbet for fremtiden. Hun står alligevel flot frem for sin tro og for det, hun ligesom brænder for. Fortrindelig konstant, kan man sige. Så det har egentlig været ligesom det, hvordan kan man få det, for ellers så sker der jo ikke ret meget. Og folk, der kender historien, der er jo ikke nogen overraskelser. Hun bliver dømt, hun bliver brændt, og that's it. Lidt sådan er det, så hvordan kan man på en måde bevare halvanden times intensitet, og det er på en eller anden måde at variere over det samme, så publikum altid føler et sted,
det hviler nogenlunde i noget, der er noget genkendeligt, ja. Og nogle gange er der noget nyt og noget overraskende, som vi heller ikke ved, hvad det ligesom former sig. Kan der komme noget mere romantisk pludselig, men det er også fint nok. Ja, fordi der er et improvisatorisk lag. Der er et improvisatorisk lag. Altså, og hvor I også sanser publikum og publikums reaktioner, og ligesom tager dem ind i jeres tolkning. Hvordan gør I det? Jamen altså, det er bare den energi, der er i et lokale. Ja. Så ved hver anden koncert, så fornemmer man, hvad der sker. Men her har du også billederne, som publikum reagerer på. Altså, er der et stort suk, så kan det meget hurtigt indplante sig i musikken, så den måske bliver mere tilbagelænet, eller måske virkelig bliver ført frem, fordi man gerne vil honorere den sindstilstand, der er lige det øjeblik. Så det er sådan meget nærmest meditativt, at man følger med i sådan en form for puls. Så hvis man optog den koncert i dag, og man så optog en koncert næste uge, så ville det kunne være fuldstændig forskellige udtryk, der var. Men temaerne er de samme. Temaerne er det faste holdepunkt, som man altid kan falde tilbage på. Men jeg tror egentlig, når drengene har spillet nogle flere gange, så vil de egentlig begynde at opfinde nye temaer undervejs, som ligesom kan variere det. Så der opstår noget helt nyt. Men sådan første gang, så holder man sig mere trygt til det, man kender. Det var en fantastisk oplevelse. Tak skal du have. Det var lidt.